Jeg ved ikke, om I kan se det, men det øser bare ned. Virkelig sindssygt. Fedt vejr, så er det sommerferie. Hej og velkommen til vloggen. Jeg tror ikke, jeg har startet noget nu. I dag der skal vi aflevere Freja her senere. Det er i hvert fald planen. Men nu vil vi se, hvordan vi lige kommer ud i det vejr her og får afleveret hende. Lige nu der skal jeg stå på at redigere, når Freja hun er puttet til middag. Det er lige en halv time til, så klokken 12, så skal hun sove til middag. Så finder vi ud af, hvad der skal ske videre derfra. Der er ikke nogen store planer. Oi. Er du klar? Mm. Ej. Hvad laver du? Jeg kan se klart. Den sætter på sig. Der sætter på sig. Så er jeg hjemme. Det Freja prøver at sige nu, det er, at hun skal hjem til sin mor. Og så er det min mor. Ja. Og det er det, vi er på vej ud for nu. Så vi ses, når at, fisen her er afleveret. Hej hej. Freja, er du derude? Der er Freja ude på. Freja er helt ude? Ja. Ja. Der er Freja ude. Det er så har vi afleveret Freja. Jeg ved ikke, det sidste er lige vlog. Jeg tror, det bare var, jeg afleveret hende. Og nu er jeg kommet hjem. Jeg skal lige fakta nu her. Og det har regnet helt sindssygt. Så jeg har pladskrammer derude. Det er rigtig lort det vejr. Jeg fik heldigvis en paraply med hjem. Fra hvad hedder det, fra Frejas mor. Og det. Så det var meget rart, at jeg lige kunne låne det. Men nu står jeg lige og venter på Louise, hun kommer, så vi kan gå ind i Fakta og handle ind til aftensmad. Og sådan noget pjat. Hun burde komme lige om lidt. Ja, som den idiot jeg er, så tror jeg selvfølgelig, at Fakta de har alt det, jeg skal bruge. Det har de selvfølgelig ikke, så nu tager jeg lige cyklen. Nu er Louise, hun er lige gået op med det, vi kunne købe i Fakta. Og så skal jeg lige cykle lidt over til Kvickly, og så køber jeg lige halvdelen af det, vi faktisk... Det sidste er halvdelen af det, vi skulle bruge. Fakta, ikke? Det er i mine øjne den mest slattende lortebutik, der eksisterer. Sidst jeg nævnte, at jeg ikke kunne lide Fakta, så var der alt muligt, der skrev. Eller alt muligt, der bare, tror jeg, tog to. Og sådan, ah, min far arbejder i Fakta. Eller jeg arbejder i Fakta, vi kunne ikke gøre noget ved det. Og jeg ved ikke hvad. For jeg har ikke noget problem med folkene, der arbejder i Fakta. Jeg har problem med den måde, det hele er sat op på. De varer, de ikke har og har i det hele taget, så synes jeg bare, det er en virkelig lortebutik, Fakta. Jeg har ikke været en Fakta endnu, der har overrasket mig. Netto i derimod gør, det synes jeg faktisk, de er begyndt at overraske mig mere og mere. Fordi at det er som om, at jeg ved det ikke, jeg kan bare bedre lide at være i Netto frem for Fakta, hvis jeg lige skulle tage en discountbutik. Men nu cykler jeg i Kvickly, eller er det Føtex? Jeg cykler i Føtex, der har de i det mindste et godt udvalg, et kæmpe udvalg. Så nu må jeg lige ned, jeg skal bare ned og have nogle krydderier og sådan noget. Så yes, det gør jeg lige. Nu har jeg købt en masse krydderier. Stod et kvarter lidt efter den her. Den lå, den var lige foran mig, men det var sådan en dækket test, man kunne ikke se den. Louise, den her jeg gør. Der er 50 gram i af det her mærkelige krydderi. Prøv at gætte, hvad den kostede. Man kan sikkert få det meget billigere, men det var det eneste mærke her nede i Føtex, det her. Der sikkert kostet 30. 52. Og du kunne ikke finde et sted, det var lidt billigere? Jeg kan sgu ikke finde det andre steder! Har de ikke de der bøtter? Jeg stod nede i kvarter og ledte efter garam masala, og jeg turde ikke at spørge nogen af de der arbejder dernede, fordi de tænkte sikkert bare, at han udtaler det fuldstændig forkert. Så endelig da jeg fik taget mig sammen til at spørge en, så går han over, og så stiller han sig lige hvor jeg har stået, og så peger han der. Men det er sikkert sådan noget, der holder længe. Nå, men så har vi købt rigtig dyre krydderier. Så er jeg færdig med at redigere. Seriøst, det jeg skulle se. Nu er klokken 11. Jeg er færdig med at redigere alt det, jeg skal. Jeg fik også redigeret den der spørger Kasper video, vi filmede her i forgårs. Jeg vil hoppe i seng nu. Jeg er rimelig træt. Jeg har faktisk tænkt mig at sove længe i morgen, men det kan godt være, at prøve at stå nogenlunde tid op. Bare så jeg ikke skal sove hele dagen væk. Men det må vi se på i morgen. Tak fordi I så med. Resten så smagte det der mad, jeg lavede. Det smagte formidabel. Til jer, der spørger sig, hvor tror jeg, det hedder butter chicken. Jeg ved det ikke. Det smager i hvert fald frøder nok. Nu er jeg hoppe i seng. Jeg håber, I er nødt til at se med. Vi ses i morgen. Hej hej.